pubertetsguiden har vi vores helt eget kærestetag. Her kan I møde Nana og Anton. Hej. Og Alexander og Julie. De svarer på spørgsmål i hvert program. Hvordan blev I kærester? Han var rigtig sød, og vi legede godt sammen. Og så tænkte jeg, så spurgte jeg ham sådan et par gange. Så spurgte jeg ham sådan, Anton, vil du være kærester? Og sådan. Men Anton sagde altid måske, eller måske lidt senere, eller sådan noget. Ja. Hvordan blev I kærester? Vi havde aftalt, at vi skulle være sammen fredag aften, som er valentine. Og så havde jeg købt en rose til hende, for at være lidt sød mod hende. Og så havde jeg en lille plan om at spørge hende som kæreste. Jeg havde sagt til hende en uge før, at jeg nok havde en overraskelse til hende. Men så til sidst, så var det, jeg tror det var en kulturfest-time. Så Anton han havde skrevet et lille kærestebrev til mig. Så kom han over og lagde det på min plads. Og så og så står der, vil du være min kæreste? Ja eller nej? Sådan, det var så klart. Så kan jeg huske, du sætte et kæmpe kryds. Ja, så det er et kæmpe kryds. Ja. Så. Og så bliver vi så kærester. Og så klokken 21:16, så får hun så sin rose. Og så fordi jeg følger staten 21, og hun har følger staten 18, så tænker jeg 21:18. Der vil jeg spørge hende om kæreste. Og det gjorde jeg så, og så kommer hendes far så ind ad døren. Og så siger han lige, der er mad eller sådan noget. Og så går han så ud, og så bagefter så omfavner Julie mig bare og siger ja. Og får det største smil i ansigtet. Ja. Ja.